så opgiver du F-16, og jeg vil prøve at fortælle lidt om, hvad der foregår, når man slås på en Eurofighter. Ligesom I ser på venstre hjørne, det er, hvor mange G-piloten trækker. Lige nu er den 1,5-1,6, og så nu begynder han at manøvrere med flyet. Han vil gerne have kanonen på, for at få noget god video med hjem til alle os andre, så han kan sige, at han har skudt en Eurofighter med kanonen, og det har han muligheden for her. Han er bare med at komme for tæt på, så han får ikke trykket på knappen og skudt kuglerne afsted desværre. Den afsluttes her ved, at de flyver kiver ned i lav højde, og så rammer man en minimumshøjde, man kan flyve til. Nede i venstre hjørne kan I se, at der står 6,6. Det er det antal G, som han har trukket maksimalt i den her slåskamp her. Den her dogfight, som det hedder. Nu 6,6 er ikke så slemt, vi kan trække 9 i 16, så det er det, man oftest gør, når man laver luftkampen. Man skal spænde alle muskler i kroppen for at forhindre, at blodet løber væk fra hjernen og ned i benene og i maven. Det kan ultimativt føre til, at man besvimer, hvis man ikke reagerer hurtigt nok. Det som der sker her efterfølgende, det er, at der er en anden, der er ude at flyve på en Eurofighter, som rent faktisk får hans kanon på målet, som man skal i to tilfælde lige træk. Det ser rigtig fint ud. Og det viser hvor meget, hvad skal man sige, hvor manøvredygtig vores F-16 faktisk er i forhold til en Eurofighter. Specielt når man kommer ned i den lavere hastighed, så har vi stadig rigtig gode chancer. Her har han fået radarlås på flyet, som I kan se, der er en cirkel omkring en Eurofighter i midten af skærmen. Nede i højre hjørne kan I se afstanden i foden. Her trykker han på knappen. Han skal simpelthen bare holde en lille cirkel, en lille bolle, der er over Eurofighteren, og så ved kuglerne, som han rammer. Hvordan er Eurofighteren ikke flyvet videre?